Pisse irriterende, mand. Ja, der er ligesom køsystem, ikke? Hvis der er nogen, der har bestilt noget andet, og noget andet der før, så må I ligesom vente til det jeres tur, mand. Altså, pisse irriterende, det der, mand. Sæt nu folk på lydløs for helvede, mand. Mute de der mennesker, mand. Der er ikke noget purge eller noget, så kom i gang med at mute dem. Altså, det skal være meningen, at folk skal købe purge, hvis de skal have lov til at hate. Ellers skal de bare mute alle sammen. De skal holde kæft. Til at skrive noget. Jeg kan ikke glo på de der beskeder, mand. Pisse irriterende, mand. Det kan ikke være rigtigt, at folk skal have så stort et problem med mig, mand. Det er utroligt, mand. Alle skal have et problem, eller hvad? Hold det op. Ja, bare være sur. Det er mig, der får popularitet, det er mig, der tjener penge, det er mig, der får succes. Og I kan gøre de sygeste tricks i verden, hvad I kan finde på, men I får mig stadig ikke standset, man. Hvad er det, I forstår, man? I prøver på at gå hele vejen med det der. Jeg har allerede skrevet til support med det samme, hvad sandheden er. Så hvad vil I gøre, man? Ja, hvad fuck vil I gøre, man? Så... Fra nu af er det hele frem på Twitch. Jeg vil altid være ærlig omkring alting. Jeg vil altid snitche omkring alting til Twitch support og være sikker på, at jeg overholder alle regler. Der skal ikke være nogen, der skal kunne narre mig til noget. Der skal ikke være nogen, der skal kunne narre mig med nogle sangmennesker. Der skal ikke være nogen, der skal kunne narre mig med at købe følgere, eller hvad fanden I prøver på at gøre. I skal ikke ødelægge det for mig. I skal blande jer udenom. I skal passe jer selv. Jeg har styr på så mange fucking ting nu. Jeg har styr på, at I ikke kan ødelægge mere for mig. Og I kommer ikke til at få fjernet mig fra Twitch. Det er mig, der styrer det her show. Det er mig, der bestemmer. Jeg ved, at jeg har fået pisse, jeg har et problem med. Men I får mig aldrig standset. I får mig aldrig nogensinde standset, mand. Jeg kan ikke forstå, hvordan I kan have et så stort problem med mig. Men I er ikke jaloux over, andre er populære. Men det er sjovt, I er jaloux over, jeg er populær. Jeg kan ikke se, hvad problemet er. Jeg har lige så meget ret til at være rig og være populær, som andre mennesker har ret til at være rig og være populær. Det giver ikke jer ret til at have et problem. Det giver ikke jer ret til at prøve på at nedlægge mig hele tiden, mand. Men I har ikke noget liv. I kan ikke unde nogen noget, vel? Nej, det kan I ikke. I er nogle fucking millioner, mand. Så det, kongen styrer alt, og sådan er det bare. Og det kan I ikke lave om på, mand. Så træt af det der, mand. Det, kongen råber det hele, og så skal folk prøve på at sabotere det, fordi de er jaloux, fordi de ikke kan tåle det. Der er en grund til, at de snakker op mig inde på de store livestream. Der er en grund til, at de prøver at købe følgere og gøre alle mulige ting for at få mig standset. Det er jo ikke for sjov, vel? Det er fordi, de frygter kongen, de er bange for kongen. De ved, at jeg kan komme og overtage det hele herinde på Twitch. De ved, at jeg kan tage deres fame fra dem. Og det er de bange for. De ved, at det er serious business. Det er ikke bare en eller anden, der kommer ind og snakker tomsnak. De ved, at kongen har styr på sin magt, og kongen altid lever op til alt, hvad kongen siger. Og det ved, at de ikke kan gøre noget ved. De kan komme med alle deres falske beskyldninger. De kan prøve på alle deres falske trick. Men det er mig, der er det ærlige menneske. Det er mig, der har styr på sandheden. Og det er mig, der kan dokumentere sandheden. Fordi jeg har altid styr på alt, hvad jeg gør, er det rigtige. Og for hver gang, jeg laver en fejltagelse, så bliver jeg klogere til næste gang. Og jeg bliver altid reddet ud af en situation, inden situationen var helt gal. Folk har prøvet på at få konfiskeret ting og sager fra mig. Det har aldrig lykkes dem endnu. Og nu er de ting blevet allokeret til et fjernbeliggende sted. Nu er der slet ikke nogen, der kan fuck med kongen længere overhovedet. Så ja. Det kan jeg sige så meget, at der er ikke nogen, der kan røre kongen, men der er ikke nogen, der kan gøre kongen noget mere. For alle ulovlige substanser befinder sig ikke længere på kongens adresse. De er alle sammen blevet allokeret til et fjernbeliggende sted af hemmelige steder, som ingen kan få at vide. Så ja, intet